Hej, velkommen til Vejle Handelsskoles e-learning-studie. Jeg vil her lige gennemgå 3 nøgletal: afkastningsgraden, overskudsgraden, aktivernes omsætningshastighed og hvordan man analyserer de enkelte nøgletal. Afkastningsgraden er det overordnede nøgletal, når man analyserer rentabiliteten. Afkastningsgraden viser forrentningen af den investerede kapital udtrykt i procent, og den beregnes som resultat før renter divideret med aktiver gange med 100. Afkastningsgraden viser, hvor meget man opnår i forrentning af den investerede kapital. Den kapital, der er investeret i virksomhedens aktiver, kunne i stedet være anvendt til indskud i pengeinstitut, køb af obligationer eller lignende. En sådan alternativ anbringelse af pengene vil have afkastet en rente. Denne rente kaldes alternativrenten eller markedsrenten, og man skal derfor altid sammenligne afkastningsgraden med markedsrenten. Overskudsgraden viser virksomhedens indtjeningsevne, og den beregnes som resultat før renter divideret med omsætning gange med 100. Overskudsgraden viser, hvor stor en del af omsætningen, der bliver til indtjening. Overskudsgraden belyser med andre ord, hvor god virksomheden har været til at tilpasse omkostningerne til indtægterne, og derved tjene overskud. Aktivernes omsætningshastighed viser virksomhedens kapitaltilpasningsevne. Nøgletallet beregnes som omsætning divideret med aktiver. Aktivernes omsætningshastighed viser, hvor stor en aktivitet, altså omsætning, virksomheden har opnået i forhold til den investerede kapital, altså aktiverne. Aktivernes omsætningshastighed belyser således, hvor god virksomheden har været til at tilpasse den investerede kapital til aktiviteten. Der er en matematisk sammenhæng mellem de 3 nævnte nøgletal. Som det tidligere er fremgået, beregnes afkastningsgraden som resultat før renter, divideret med aktiver, gange med 100. Hvis vi ganger både tæller og nævner i denne form med omsætningen, får vi en brøk, der ser således ud. Til forklaring af afkastningsgraden kan denne brøk herefter opløses i følgende 2 nye brøker. Resultat før renter, divideret med omsætningen, gange med 100, gange nettoomsætningen, divideret med aktiver. Det svarer nøjagtigt til overskudsgraden gange aktivernes omsætningshastighed, som er lig med afkastningsgraden. Og til analysen af afkastningsgraden er det vigtigt at huske at gå ned og analysere på overskudsgraden og aktivernes omsætningshastighed. Hvis afkastningsgraden er steget i en periode, så kan det jo enten skyldes, at overskudsgraden er steget, eller aktivernes omsætningshastighed er steget, eller en kombination af begge.